Hos Mertz Electric AS specialiserer vi os i el- og datainstallationer til både privatpersoner og offentlige virksomheder. Derfor gør vi alt for at fastholde et højt fagligt niveau inden for disse fagområder. Vi er samtidig også meget fokuseret på både personlig rådgivning og kvalitet, hvilket betyder, at vi giver os god tid til at snakke med dig for netop at finde ud af, hvordan vi kan realisere dine ønsker og behov. Ring til os på 66 10 85 85 eller 40 62 65 85, hvis du vil have et uforpligtende tilbud eller høre mere om, hvem vi er og hvad vi laver.